byens bedste shoppested til hende, Tine Lund. Ja. Tillykke med det. Tusind tak. Hvordan føles det i maven? Åh, jeg ryster stadigvæk, fordi det har bare været en drøm, hvis det kunne ske. Jeg troede faktisk på, at vi vandt, men Hvordan det føles det så nu? Jamen, jeg er simpelthen så glad, og så taknemmelig. Jeg er så glad på alle mit personales vegne, fordi vi er bare et super godt team sammen. Vi har et godt samarbejde alle sammen. Vi hjælper hinanden på kryds og på tværs, og med flytningen af min butik ned på Strøget nu. Det er simpelthen været en fantastisk rejse sammen her det sidste halve år, og bygge det op sammen, og det hele er lykkedes at gå op i en højere enhed, og ja, og folk har taget så godt imod vores nye butik, og det er dejligt, vi bare bakker op om det. Ja. Hvordan skal det fejres? Nu skal jeg bare ind og have mig nogle shots. Jeg har passet lidt på. Ja.